Hej og velkommen til afsnit nummer 10 i denne Danmark mod nye mål. Vi har to kampe på programmet i dag. Jeg tænker, vi tager to kampe i træk nu, for lige hurtigt at overstå med landsholdsudtagelsen. Vi kigger lige lidt på, hvad vores assistenttræner har sagt, vi skal. Jeg vil gerne have, at vi skal have Joachim Andersen. Og, ja, vi har nogle af de der, som vi havde med sidste gang. Joachim Mæhle, han skal selvfølgelig ikke være med igen. Han er for ung endnu. Så tager vi Daniel Vass med igen i stedet for. Jannik Vestergaard vil gerne på hold. Joachim Andersen tager vi ud. Ud tager Andreas Christensen i stedet for. Jonas Knudsen ryger ud af truppen. Vi tager Bøjlesen med i stedet for. Rasmus Næsten ryger også ud. Og så skal vi have en højre bak med i stedet for ham. Skal vi lige prøve at se. Højre bak. Vi har... jeg tror, vi tager Jens Stryger med måske. Altså, Joachim Mæhle, det kan godt være, at vi skal tage ham med. Er han fremtiden måske? Kunne han sagtens være? Ved hvad det gør vi? Han også ønsker en klub. Brighton. Går meget fint for ham. Vi tager simpelthen Joachim Mæhle med. Central forsvar. Det synes jeg også, det ser ganske fornuftigt ud med dem, vi har udtaget. Venstre bak. Dumisi og Bøjlesen. Central midtbane. Er vi Delaney. Pierre-Emil Højbjerg. Philip Billing ryger ud af truppen igen. Overvej, om vi skulle tage Nicolai Thomsen med, måske. Jeg synes ikke, vi har nogen decideret. Jeg har Delaney med, jeg har Pierre-Emil Højbjerg med. Lea er lidt småskadet. Vi kan også tage en julesager med. Han er ikke så meget en central midtbane. Ah, det er han sgu ikke. Lukas Andersen måske? Nej. Tag Lasse Sjøne med i stedet for. Han kan spille lidt overalt. Offensivt. Offensivt centralt, der har vi jo Eriksen. Duelund. Skal vi tage ham med en gang til? Det tror jeg, vi gør. På kanterne. Der har vi jo Jørgensen. Vi har rigeligt på kanterne, tror jeg. Jeg tror faktisk egentlig, det ser okay ud. Jeg skal se vores angreb. Jeg kan til at tænke på en mand, som I alle sammen kender. Han går snart på pension. Den 5.12. går Niklas Bender på pension. Skulle vi lige give ham en lille æreskamp? Eller indskiftning. Kunne faktisk godt finde på at gøre. Kan du så hurtigt? Du går ud. Bentner. Du er med igen. Han kommer simpelthen med. Niklas Bentner. Nikolaj Jørgensen. Ryger også ud. Kasper Dolberg ryger med ind i stedet for. Ja. Jeg tror, det bliver det. Så... kom back til Bentner. Om man kan starte inden mod Irland. Det ved jeg ikke endnu. Det må jeg lige. Det kan jeg lige tænke over. Det kunne være. Nu ser vi. Så er vi klar til kampen mod Irland. Og i mellemtiden kan jeg se, der er blevet lyst. Ja, så kan det gå nogle gange. I hvert fald så er vi klar til kampen mod Irland. En kamp, som jeg regner med, at vi vinder. Det skal vi i hvert fald, hvis vi skal holde liv i de her EM-drømme, vi har. Bender starter ikke i den her kamp. Vi har Smeichel på mål, Dan Vass på højre, Andreas Christensen, Simon Kjær og Dumisi, Delaney og Højbjerg på midtbanen, Andreas Skov på højre kant, Sisto venstre, Eriksen i midten og Jesus Poulsen helt op foran. Det tænker jeg, det blev startopstilling mod Irland. Må vi se, om Bentner lige får et lille comeback.
Nu er han i hvert fald udtaget til truppen. Så må vi se, om han ikke kan få det spilletid. Det håber jeg da, han gør. Det skal han næsten. Godt, vi er klar til kampen, hvis det er berødt, og I er den selvfølgelig ikke grønt. Godt. Ligger stadig nummer 2 vores pulje. Den her anden plads, du var tæt på det der. Den her anden plads der, den skal i hvert fald gerne kunne holde. Jeg synes, de presser lidt nu. Godt kommet ud af Schmeichel. Sådan. Vigtigt. Ud til Kjær. Spiller fremad mod Sisto. Så skal vi sidde Sisto. Han kommer... der sker ikke så meget der. Kelly. Den har Schmeichel. Så skal vi have en spil op af Schmeichel. Tak. Op til Robert Skov. Delaney. Videre ind til Højbjerg. Til Eriksen. Helt ud til Domisi. Og så ind over midten. Og der. Hvor er det tæt på, man. Ja, der er en angreb. Okay, han samler op inde i feltet. Sidste år sted. Kom så, sidste år. Ind over midten. Ind over. Der er flere. Der er mange. Der kommer 3 mand derinde, mand. Der skal være mere ud af. Det er simpelthen alt for skidt. Vi skal meget mere ud af den. Robert Skov samler op. Højbjerg. Eriksen. Spiller han helt ud til Domisi ude på kanten. Så er det enormt til Domisi. Josef Poulsen. Sådan der. Josef Poulsen. Han gør det godt, Josef Poulsen. Det må man bare sige. Spiller sindssygt godt. Godt spil ind over Domisi. Han har selv skrevet sådan der venstre bakke efterhånden. Og Sporsen bliver så også svær at erstatte op i det her angreb. Men det kunne være fedt at lige få banden ind. Men vi skal lige lidt længere ind i kampen. Vi skal også lige... Altså lige at skubbe målet 2 mere. Nu kan jeg se, at... Robert Skov er været lidt træt. Højbjerg. Delaney. Videre til Eriksen, der er gået langt med ned. Skov. Skal Eriksen også begynde at komme i løb op her? Sisto, helt ud til Domisi. Og så ligger han sit dødsindlæg der. Delaney, sådan der. Det er vigtigt, mand. Sådan, mand. Fantastisk spil. Domisi. Og så ligger han videre. Til Delaney, der bare tørt hook udefra. Der lige stusser, inden den ryger ind i målet. Det betyder også, at vi er en 3 point foran Kypern. Det er vigtigt. Men vi kunne være meget tilfredse med det her. Bjerg Emil Højbjerg og Simon Kjær. Skal vi se ham, Robert Skov, er han helt træt, eller hvad? Han skal da godt lige spille til... Undskyld. Spille til vi... Når det 60 minutter, så tror jeg, vi... Vi lidt rundt, så tror jeg, vi skal have en bænd ind, som... I et comeback. Robert Skov. Og spiller videre til Leni. Højbjerg. Sisto. Daniel Vest kommer derover. Han når den. En omvendt til Josef Poulsen, og han scorer 2 mål af Josef Poulsen. Sådan der. Stor baks, der er assist. En af Domisi, en af Vaz. Det er jo fantastisk. Laver sådan lidt bryst tæmning ind i målet. Godt, jeg tror vi skal til at bringe The Lord på banen. Vi sætter Josef Poulsen ned på den her højre kant. Og så tager vi Niklas Bender ind. Som en skarp retter. Bender får comeback på landsholdet. I dette minut. Kom ind her.
Niklas Bender. Per Emil Højbjerg er ved at være trådt. Vi sætter Lasse Sjøen ind. Eriksen, Sisto. Ind til Bent, Josef Poulsen. Han kom ud fra højkanten og ind. Sådan. Ja, det håber jeg lige håbet, det var Bender. Her trækker Josef Poulsen. Fantastisk. Sjøen der ligger godt ind over. Kommer Josef Poulsen helt over bagved. Det er fantastisk indlæg. Pindler sidste ud. Og så sætter vi Victor Fischen. Det er vigtigt, det her. Godt resultat. 4-0 over Irland på hjemmebane. Det er fantastisk godt. Josef Poulsen tager den fra Eriksen. Det er Lenin. Får han ikke lige med sig. Han har gult kort forvejen, så han tør ikke gå ind i tacklingen. Dan Vass samler godt op dernede i forsvar. Godt fremad. Smeichel sender op. Fischer på venstre kanten har den nu. Ind til Eriksen. Eriksen trykker af. Snitter overlæggeren. Andreas Christensen. Fischer. Delaney. Josef Poulsen. Det er tæt på. Dumisi. Det kan godt ind over. Der er ikke nogen til. Andreas Christensen bliver taklet. Dumisi. Sjøne. Ind til Josef Poulsen. Det er fjerde mål i kampen. Fjerde mål af Josef Poulsen. Det er jo helt vildt, mand. Fire mål af Josef Poulsen. Og sindssygt. Han kom lige ud på en kant, hvor han ikke lige er vant til at spille. Det er lige meget. Han scorer bare alligevel. Bent, han har ikke lavet. Jeg har ikke engang set ham med bolden, tror jeg. Jeg tror, det er hans sidste landskamp, der her. Jeg står sådan uinteresseret. Han skal gå ind og lave et mål, altså. Ej, nu får vi et skudt mål imod os, det var så. Men der er ikke engang givet at vise noget interesse, altså. Ja, der er frispark. Sådan. 5-1. 4 mål, Josef Poulsen. Det er eddermame. Det er vanvittigt, at han kan score 4 mål. Det er flot. Det er rigtig, rigtig flot. 4 mål. Men Bentner. Ham opgiver simpelthen. Det gider jeg ikke at bruge tid på nærmest. Godt. Så spørgsmålet er, om vi skal spille kamp mod Letland, eller vi skal vente til næste afsnit. Jeg tror, vi venter til næste afsnit. Den får jeg i næste afsnit. Hvis I ikke har afsnit for langt, det gider folk heller ikke. Har jeg hørt. Så jeg vil sige tak for nu. Tak fordi I så med. Håber, I er klar til landskampen mod Letland. Vi må se, om Josef Poulsen kan brillere igen, eller vi sætter en ny angriber ind i stedet for. Kan jeg det godt? Hej.